og velkommen til den her video. Lige nu står vi i en parkeringsplads, og nu skal vi hen til en butik, og så skal vi have købt nogle ting til mine videoer. Farvel, vi kommer tilbage senere. Hej, og lige reklame for alt det, der står her. Lige nu skal vi ind i H&M og købe nogle ting. Farvel. Hej, og nu har jeg lige købt noget tøj. Nu skal jeg bare hjem og prøve det. Vi går lige over og betaler. Hej, og vi har fået betalt. Jeg er blevet nødt til at købe dem her. Og ja, nu skal vi bare til hjem, og så viser vi jer et klip, hvor at vi tager det på. Farvel. Hej, nu er det tid til at prøve alt det her. Og jeg kommer nok til at komme 3 gange. Nu tager vi lige det første sæt tøj på. Og vi kører. Som her ser det træet, jeg ser tøj ud, og det er det samme, det er kun trøjen, det er en creeper, og bag, ja. Nu tænker jeg slutter videoen her. Hej, husk at subscribe og skrive en joke i kommentaren.